Nick Faldo-banen på Arosa Golf Resort nær Berlin er en af de bedste og sværeste baner i Tyskland og sammenlignes ofte med Old Course St. Andrews. Vi besøger området, der også kan byde på en Arnold Palmer-bane, som er en spændende parkbane. Schloss Tekor er et spændende golf- og wellness-resort langt ude på landet syd for Rostock med masser af plads og et sted, hvor man også gør meget ud af børnefamiliers ophold, blandt andet med børnepasning. Timmendorfer Strand byder ikke bare på en flot hoteludsigt, men også på to parkbaner og et helt nyt og luksuriøst træningscenter, der naturligvis også kan benyttes af Greenfee-gæster. Tag med, når vi sammen med golftyskland.dk tager på forårstur i det nordtyske lige om lidt. Så skal vi ud og se på golfbaner. Bare rolig, dette er ikke herr og fru Møller, der øver hjemme i stuen. Vi er på første sal i et af Tysklands nyeste og mest luksuriøse træningsanlæg. Det vender vi tilbage til om lidt. Timmendorfer Strand er første stop på en tur til Nordtyskland. Udsigt over Østersøen fra det femstjernede Grand Hotel, som er en del af Seeslöschen Spa og Golf Resort. Golfbanen ligger cirka 5 minutters kørsel fra hotellet. Foråret har endelig vist sig. Nu skal der trænes, og her råder man over et moderne Ledbetter Akademi i 2 etager. This new building is a good building. It's really good. We have 2 floors, so we're able to hit from both floors. And we are very happy to have our golf lessons and our golf training inside here with the new technology. And it's actually the newest technology on the market, so it's the best opportunities for our students to take lessons. Et træningsanlæg, der naturligvis også står til rådighed for danske Greenfee-gæster. Of course, they should actually. It's good, because they will see that this is a great building and great practice facilities. As you can see, this is the driving range here, and you might have seen as well, this is our practice area, and we right now actually rebuilding the short game area to make it even better, just for our short game lessons and short game instruction. De unge har deres helt eget specielle træningsområde, og det bliver flittigt brugt. Der er 2 parkbaner at vælge imellem, med masser af udfordringer for alle handicapgrupper. Så er vi taget længere østpå med højt til himlen. Til Schloss Tekor, 70 km sydøst for Rostock. Vi er kommet ud på landet til et hotel med en spændende golfbane, gourmet og wellness i næsten alle afskygninger. Ja, vi har en großen swimmingpool med innen- og außenbereich, Saunalandschaft med finnische Sauna, aber auch römischen Dampfbädern und auch einem Rasulbad. Und außerdem ein großes Angebot an Anwendungen, ob Massagen oder Gesichtsbehandlungen, Beauty, Kosmetik, alles ist dabei. Træningsanlæg og golfbane ligger lige uden for døren. Vi er sehr zufrieden med dem golfplads. Er sehr anspruchsvoll. Er ist allerdings auch für höhere Handicaps gut zu spielen. Wir haben viele Wasserhindernisse, Bunker und ich finde es ein sehr attraktiver Golfplatz, auch vom Design sehr schön gemacht und in einem sehr guten Pflegezustand.
Der er brede fairways, og man behøver ikke køre rundt. Banen er forholdsvis flad, og der er en del vand i spil. Profilhullet kunne være 14. par 5 på 559 meter fra gul og 453 fra rød. Det kan knibe at nå op i 3 selv for de bedste, og på de flotte banemarkeringer kan man her se, at tredje slag til green heller ikke er uproblematisk. Hele vejen rundt kan man nyde synet af de økologiske køer, der ender på spisebordet inde på hotellet. Der er god plads på banen. Det er der også på hotellet. Vi har insgesamt med beiden apartmenthäusern 119 Zimmer. Die Zimmer sind sehr groß, sehr geräumig, sind bis zu 40 Quadratmeter und hat halt noch diesen Schlossstil. Ist wirklich ein wunderschönes Hotel in einer sehr ruhigen, entspannten Gegend. Børnefamilier er meget velkomne. Der er blandt andet indrettet en speciel læsesal for de mindste, og stedet arrangerer også børnepasning. Vi har aber auch extra Familienzimmer hergerichtet mit separatem Kinderzimmer. Es ist kinderfreundlich eingerichtet, so dass sie sich fast wie zu Hause fühlen können bei uns. Dagens runde slutter her, hvor den startede, lige neden for hotellet. Langt ude på landet med fred og ro og tid til afslapning. Så er vi ikke langt fra Berlin. På Arosa Golf Resort. Flere gange kort som Tysklands bedste. Vi har 3 18-loch golfplätze, darunter der Faldo Kurs Berlin, der schwerste Golfplatz Deutschlands und noch einen 9-loch Kurzplatz, der öffentlich zugänglich ist, also auch für Golfer, die über keine Platzreife verfügen, bespielbar ist. Den mest kendte er Nykfaldobanen, der har lagt græs til Europaturen. Spørgsmålet er, hvornår sker det igen? We are prepared therefore, because we have an application for the Ryder Cup 2018, which goes to France. And if we are asked for another application, we will do it, of course, because the courses are fine. We follow them with Palmer, and yeah, why not? Klubhuset ligger lige ved siden af hotellet. Alt er således samlet på ét sted, og det kan gæsterne lide. Last week we had a Finnish group there with 12 guys. They have been really surprised how great the resort is and how near the courses are to the hotels, because you don't have to travel 20 minutes to the next course, step outside of the hotel and play golf and enjoy. Området ligger ved en stor sø med udsigt fra hotellet. Der er alle former for wellness, og så er der restauranter for enhver smag. Vi har bei uns im Haus insgesamt 3 restaurants. Einmal das Marktrestaurant mit einem Buffet zum Frühstück und zum Abendessen mit täglich wechselnden Spezialitäten. Dann haben wir unser Greenside, das ist unser Golfrestaurant, was direkt am 18. Loch des Arnold Palmers gelegen ist. Das heißt, nach der Golfrunde kann man dort wunderschön auf der Terrasse sitzen und zum Ausklang noch ein Bier genießen oder eine Kleinigkeit essen. Und dann haben wir unsere Villa am See, das ist unser Gourmet-Restaurant am Hafen.
Der Chefkoch der Villa am See, der Herr Rösch, ist auch im letzten Jahr Brandenburger Meisterkoch geworden. Und wir haben mittlerweile 15 Punkte im Gourmillo. Also dort kann man sich ganz besonders verwöhnen lassen kulinarisch. Faldobanen ser ikke ud af så meget på baneskiltene. Her 12. par 4, sølle 327 meter fra gul. Men sådan ser det ud i virkeligheden. Et godt drive er ikke ens betydende med, at par er hjemme. Der er simpelthen bunkers overalt. Faldobanen sammenlignes ofte med Old Course St. Andrews. Mens Parmabanen er mere ordinær, men svære begge to. Also Nick Faldo ist schön zu spielen ohne Wind, weil er doch sehr schmal ist und sehr lang ist und sehr präzise Schläge erfordert ins Grün. Palma ist eigentlich nur da, um zu genießen. Also es ist ein wunderschöner Golfplatz, es ist ein Parkland-Kurs und ja, es ist einfach schön, diesen Platz zu genießen mit allen seinen Schwierigkeiten. Er ist nicht minder leicht als der Faldo. Og så skulle vi da lige have at vide, hvem der har banerekorden på Faldo Kors. Det er ikke Frank Thiemann. Nej, nicht mal annähernd. Dafür waren viel zu gute Spieler hier. Es gibt eine Videoaufnahme von Robert Karlsson, dem schwedischen Tourspieler, der den Nick Faldo Kurs gespielt hat und mit einer Leichtigkeit 5 unter Par gespielt hat. Beeindruckend, was wirklich die guten Golfer imstande sind. Tak for denne gang til Arosa. Vi slutter dette magasin med et lille instruktionstip.